Nu skal det handle om cykling, men ikke om den helt normale slags. Fordi i morgen drager 4 danskere plus et stort hold af hjælpere nemlig til USA, og det gør de for at deltage i et ekstremt cykelløb. Alene billedet af ruten i sig selv er skræmmende. Prøv at se med her. Løbet starter på vestkysten ved Stillehavet i Californien den 18. juni. Altså på lørdag, og så går det ellers bare mod øst. Undervejs der krydser rytterne blandt andet staterne Utah, Colorado, Kansas, Missouri, Ohio og Maryland, og skal også over Mississippi River. Det hele slutter i Annapolis tæt på Washington på østkysten, og distancen, ja, den er som end på 4.810 kilometer. Og så kan jeg sige velkommen her i studiet til Christian Krause og Torben Skaf. Det er jo 4 på holdet, men så mange kan der ikke være herovre på vores side, så I er mødt op i dag. Vi har lige set den her vanvittige rute. Jeg vil gerne spørge jer, hvorfor? Jamen, Christian og jeg har jo snakket om det her projekt igennem de sidste par år, og begyndt at realisere det sidste år, og det er vel den ultimative drøm, som nu går i opfyldelse for os. Men hvorfor I skal cykle det her på mindre end en uge? Altså, hvorfor er det en ambition at smadre sig selv sådan? Jeg tror hvis man gerne vil have en udfordring, der er rigtig, rigtig stor, så går man efter det største. Og hvis man er bjergbestiger, så må det være Mount Everest. Hvis man er cykelrytter, så er det et cykelløb, hvor det er en lang etape fra start til slut. Altså Tour de France er jo delt op over 23 dage. Det her, det er 3-2-1 kør. Hvem kommer først? 5.000 kilometer. Men kan I ikke prøve at forklare os, hvordan det så fungerer i praksis? Fordi jeg går ikke ud fra, at du, Christian, kan sidde på din cykel i 7 dage i træk, uden at stige af. Jamen det er der jo nogen, der gør over til Race Across America. Der er nogen, der kører solo, så de sætter sig på cyklen og kører hele turen. Men vi har valgt at dele den op. Hold på 4, så kører man stafet. Det vil sige, at der er en, der er på vejen af gangen, og de 3 andre, de er ikke aktive. Vi har så en strategi med, at vi deler den op 2 og 2. Så 2 skifter til at cykle i nogle timer, mens de 2 andre, de hviler et andet sted og får noget mad og noget massage og noget andet. Men det bliver ikke til meget søvn. Det er cykling næsten hele tiden. Hvordan har I trænet? Altså har I så bare trænet ved at cykle til Paris, eller hvordan træner man? Jamen, Christian og jeg har jo faktisk kørt til Paris et par gange i en anden sammenhæng, i Team Rynkeby sammenhæng. Men ellers har vi ligget og trænet meget lange distancer. Både Christian og jeg cykler langdistanceløb normalt, så vi cykler altså distancer på op til 600 km her i Danmark. Og vi har her billeder af, hvordan det ser ud, når man kører om natten, når man cykler om natten. Ja. Er det specielt? Det er meget specielt, og det er noget, man virkelig skal vende sig til. Det her med, at man er på cyklen både dag og nat, det er meget hårdt ved kroppen. Og det er noget, man skal øve sig på. Det er ikke noget, man bare skal gå ud og prøve. Hvor lang tid forventer I at bruge på de her knap 5.000 km? Altså, vi har jo lagt en strategi om, at vi faktisk godt kunne tænke os at gå over og gøre det rigtig godt, og endda vinde. Og hvis man skal vinde, så skal man komme i mål på et sted mellem 6 døgn og 5 timer, eller 6 døgn og 15 timer. Derimellem, der vinder man. Hvis man er mere end 7 dage om det, så vinder man ikke. Hvor mange kilometer i timen i snit skal man køre? Jamen altså, vores mål er at komme over og lægge på et snit på mellem 32 og 33 i snit. Og der skal man så lige tænke på, at vi skal over 30.000 højdemeter, hvor at vi rammer de første 18.000 højdemeter de første 2 dage. Så vi skal meget op ad bakke, og vi skal over flere bjergkæder, vi skal igennem ørkener. Så det er en hård tur, vi er ude i. Hvordan har I så arrangeret det? Har I koner og kærester og venner og familie, og hvad der ellers kan stå op, han har sagt, med for at pusse og nusse og lave mad? Nej, det har vi ikke. Jeg tror faktisk, de fleste af os har det lidt nemmest, hvis man sådan forlader familien og lader alt det blive tilbage. Vi har en enkelt Karsten, der har sin kone med, som før har prøvet at være supporter. Men til sådan noget som det her, der skal man rydde hjernen for alt, hvad der overhovedet er, og så skal man bare tænke på at cykle. Men vi har jo et stort hold af hjælpere med. Det er en større opsætning i virkeligheden. Vi har 11 servicefolk fordelt ud i 3 biler, som sørger for, at vi 24 timer i døgnet, både for mad og drikke og hvile, bliver kørt rundt og bliver endda også guidet. Det er jo ikke, der er jo ikke slået pæle op på den her rute. Man skal selv navigere, så vi har højtalere på taget, og så sidder der en inde i bilen og siger, om 100 meter skal du til højre, og om 200 meter skal du til venstre. Så de skal dirigeres fra start til slut. Så det er også hårdt for vores service-medhjælpere. Så det er i virkeligheden på en rute, der slet ikke er målt op, så I skal køre mellem alle de amerikanske cyklister og trafikanter? Ja, det er sådan set det, vi skal. Så det bliver spændende at se, hvordan det bliver en stor udfordring. Altså bare at få lavet ruten. Vi har fået sådan en GPS-rute af RAM derovre. Så det bliver meget spændende at se, hvordan det er, om vi kommer til at... Vi skulle helst ikke køre for meget forkert i hvert fald på sådan en lang distance. Men hvorfor har man så ambition om at vinde, når man skal deltage i sådan noget ekstremt her første gang? Hvorfor siger man ikke lige, tager vi lige helt roligt og gennemfører?
Jeg tror, vi begge to er meget konkurrencemennesker, og det er vores 2 andre på holdet også. Og det her med at deltage, det er ikke noget. Det koster enormt mange penge at være med i det her projekt, og det er nok ikke en chance, vi får igen. Så derfor så har vi alle sammen sat alt ind for at vinde i år. Jeg tror også, vi har simpelthen taget fri for det almindelige liv siden oktober. Vi har målrettet trænet kun til det her. Så det vil sige, at når andre mennesker har fri 3:30, så har vi også fri. Men forskellen er, at vi går ud og sidder på cyklen frem til 10-11 stykker om aftenen. Og det har vi også gjort i marts og april og maj. Så vi har stort set aflyst det almindelige liv og kun trænet. Det lyder vildt, og det bliver det helt sikkert også. I skal til USA i morgen. God tur og god fornøjelse, og jeg glæder mig til at se, hvordan I ser ud, når I kommer hjem fra den her tur. Held og lykke med det hele i hvert fald. Tak fordi I kom i dag. Jo, tak.